Hej, her er det Jesper fra løbeshop.dk. I dag skal vi se nærmere på en super populær tempoløbesko fra amerikanske Saucony, nemlig den helt nye Kinvara 10. Jeg har testet den. Ja, faktisk har jeg lige været at løbe i den lige nu. Og i den her video, der får du min anmeldelse af skoen. Så se med her. Jeg står her med Saucony Kinvara 10, og den får sig i øjeblikket i de her farver. De to til herrer, og den her til kvinder. Jeg har testet den udgave, der er her, og pt. Har jeg nok løbet omkring 50 km i den. Sidste års udgave, nemlig Kinvara 9, det var en af mine absolutte favoritsko sidste år. Og den er blevet flittigt brugt, særligt til tempoture, intervallture og også til motionsløb. Generelt er den meget fremragende valg, når der skal fart på løbeturene. Så jeg har været meget spændt på at se, om den nye Kinvara 10 kan leve op til Kinvara 9. Så lad os se lidt nærmere på, hvordan skoen er opbygget og de ændringer, som Saucony har lavet. Designmæssigt har Saucony fundet inspiration i den allerførste Kinvara, der udkom for snart 10 år siden. Og Kinvara 10 her har mange af de samme linjer og skæringer hen over overdelen. Men derudover så tror jeg ikke, at de to sko har så meget til fælles. Eller om de føles ens at løbe i, det ved jeg sådan set ikke, fordi jeg har kun prøvet at løbe i de seneste tre udgaver af Kinvara. Men rent teknisk, sådan i forhold til de materialer, der er brugt, der er de i hvert fald meget, meget forskellige. Hvis vi starter med at se lidt nærmere på overdelen, så er den lavet i en ny slags flerlags mesh, som er super blød og fleksibel og tilpasser sig rigtig godt til foden. I forhold til sidste års model, Kinvara 9, så er der kommet langt færre af det, som vi kalder overlays. De her ekstra forstærkninger, som man enten syr eller limer uden på overdelen for at gøre den ekstra støttende. I det tilfælde med Kinvara, der har de limet dem på, hvilket er rigtig rart, fordi så er der ikke nogen unødvendige syninger inde i skoen, som kan genere foden. Pløsen her, den er rigtig godt polstret og sidder fast til mellemsålen med sådan et elastisk bånd, som går hele vejen fra pløsen ned til mellemsålen hernede. Det giver sådan en strømpel-agtig pasform og et rigtig godt hold på midtfoden. I forhold til Kinvara 9, så har man i årets udgave, altså Kinvara 10, droppet den her Pro-Lock, som var sådan en ekstra forstærkning omkring mellemfoden, som gjorde, at man strammede ekstra godt til omkring midtfoden. Der har været meget sådan diskussion omkring, om den nu var en god ting eller en dårlig ting. Nogen kunne lide den, nogen kunne ikke lide den. Jeg kunne personligt ret godt lide den faktisk, så jeg er lidt ked af at se, at den er forsvundet til Kinvara 10, men den har man altså valgt at droppe. Og når vi taler om pasform, så er det som om, at overdelen er blevet løsere. Eller at skoen i hvert fald i det hele taget er blevet mere rummelig, særligt herude fortil. Jeg har en ret gennemsnitlig fod breddemæssigt, eller måske lidt til den smalle side. Jeg er altså nødt til at stramme den ret meget ind for at få det perfekte fit. Og hvis man ser i forhold til Kinvara 9, så er der altså strammet ret meget mere ind her i Kinvara 10, for at den sidder godt på min fod. Så der er altså ret god plads ude ved tæerne i Kinvara 10, særligt i betragtning af, at det jo er en letvægtsko, som ellers typisk har en noget mere tætsiddende pasform end en almindelig løbesko til daglig træning. Bagtil, indvendigt i skoen, der er der også sket ændringer. Her har Saucony tilføjet to små puder. De grå, man kan se på videoen her. De lægger sig sådan oven på hælbenet og på begge sider af kildescenen og er med til at give et ekstra sikkert greb om hælen. Den måske største nyhed i Kinvara 10, det er det, som Saucony kalder formfit. Man kan se, det står hernede. Det er sådan et nyt pasformskoncept, hvor mellemsålen og topsålen, som jeg har hernede, og indlægssålen tilsammen er blevet mere fodformet. Det vil sige, at de har fået en mere anatomisk udformning, hvor skoen nu i endnu højere grad følger fodens naturlige kurve. Og det synes jeg faktisk godt, man kan mærke, når man træder ned i den. Den er virkelig behagelig og sidder virkelig godt på foden. Så kommer vi til mellemsålen. Og selvom der står Everrun med store bogstaver hele vejen henad på siden her, så består sålen faktisk af en
en tynd topsål i Everrun. Det her hernede. Og så er resten af sålen, det er lavet noget, der hedder EVA Plus. Everrun, som er den her tynde topsål, der ligger hernede, er Sauconys bedste støddæmpningsmateriale. Det giver masser af dæmpning, bounce og returenergi, og så er det enormt godt til at fordele belastningen ud over hele foden, så der ikke er nogen hotspots, hvor der er rigtig meget tryk på. Grunden til, at der ikke er Everrun i hele sålen, det er, at Everrun er et forholdsvis tungt materiale, og Kinvara 10 her, det er altså en sko, der er bygget til fart, så den skal helst være let. Everrun er samtidig forholdsvis blødt, og når man har med sådan en hurtig letvægtsko at gøre, så må den gerne føles lidt mere fast under foden, så den reagerer hurtigt, når man sætter fart på. Så derfor er resten af sålen, det meste af sålen faktisk, lavet i det her materiale, der hedder EVA Plus. Det er et let materiale, som føles lidt hårdere og lidt fastere end Everrun. Og tilsammen så giver det altså en rigtig behagelig følelse under foden. Ser vi på ydersålen, så er der ikke ret meget af det her ekstra slidstærke gummi på ydersålen på Kinvara 10. Det er faktisk kun her på ydersiden af hælen og her oppe ved stortåen, hvor man sætter af, at der er det her ekstra slidstærke gummi på. Resten af sålen består af EVA Plus, altså det samme materiale, som var i hele mellemsålen. Og ja, det er faktisk overraskende holdbart, fordi det er det samme materiale, som var på ydersålen i Kinvara 9, som jeg har løbet en del kilometer i. Og her kan man se, at det slides altså i nogenlunde samme tempo, som det sorte, slidstærke materiale her på. Så der er altså mange gode kilometer i den, selvom det umiddelbart ikke ser sådan ud, når man ser på, hvor lidt er det stærke slidlag, der egentlig er på skoen. I forhold til Kinvara 9, så er der tilføjet en ekstra flexrille i sålen. Det er den yderste her. Og det er med til at gøre Kinvara 10 en smule mere fleksibel, end Kinvara 9 den var. Kinvara 10 er i hele taget en ret fleksibel sko, som I kan se her. Den er forholdsvis stabil hen bagtil, men ude i snuden der er den meget fleksibel og lader foden arbejde forholdsvis frit. Rent vægtmæssigt så er Kinvara 10 også en meget, meget let sko. Den her størrelse 42,5, den har jeg vejet til 228 gram. Hvilket i øvrigt er nøjagtigt det samme, som Kinvara 9 vejer. Men det er altså ca. 100 gram lettere end en typisk løbesko til daglig træning. Og det er altså virkelig noget, man kan mærke, når man løber. Hvis jeg skal forsøge at opsummere, så er der nogle ting, som jeg godt kan lide ved skoen, og der er også et par ting, som jeg ikke så godt kan lide. Hvis vi starter med det positive, jamen så må jeg sige, at jeg elsker simpelthen bare den her lette, ubesværede følelse, som Kinvara 10 giver. Jeg har som sagt løbet i de seneste tre udgaver af Kinvara, og der er bare noget helt særligt over den her simple, enkle opbygning af skoen i Kinvara-serien. Hvor der ikke er noget, der er overgjort. Den er let, den er fleksibel, og så er den bare virkelig, virkelig komfortabel af en letvægtssko at være. Og hvis vi taler om de ting, som jeg ikke er så vild med, jamen så er den første ting måske lidt fjollet, men altså, de her snørebånd, de er simpelthen bare for lange. Spørger mig. Altså, det hænger måske lidt sammen med, at jeg er nødt til at stramme dem ret meget til, for at skoen passer mig perfekt. Men selv hvis jeg ikke skulle det, så ville jeg stadig synes, at de var alt for lange. En anden ting, som jeg ikke er helt fan af, det er den her ekstra polstring, der er herinde på indersiden omkring akillescenen. Jeg forstår det altså ikke helt. Så Sauconi siger selv, at det er til for at give sådan mere locked-in følelse, hvor hælen holdes mere på plads. Ja, man kan godt fornemme, at det er der. Men jeg synes altså ikke, at det gør noget ekstra godt. Og det var heller ikke fordi, at den gamle Kinvara 9 havde problemer med at holde på hælen. Så i mine øjne så virker det bare som lidt unødvendig vægt, der er tilføjet en sko, som gerne skulle være lidt. Og hvem er skoen så til? Ja, altså Kinvara 10 det er en rigtig temposko, der gør sig bedst på de løbeture, hvor der skal fart på. Det er en oplagt sko nummer 2, som du kan bruge til intervalløb, tempoture eller konkurrencer. Men Kinvara 10 er samtidig en ekstremt komfortabel sko. Særligt i betragtning af, at det er en letvægtsko, så den kan også sagtens fungere som din daglige træningssko, hvis du primært løber kortere ture, eller hvis du er en meget trænet løber.
Til sidst vil jeg bare minde dig om, at vi hos løbeshop.dk tilbyder vores kunder 60 dages tilfredshedsgaranti på Saucony løbesko. Det betyder, at du kan tage løbeskoen i brug og løbe lige så meget du vil. Og hvis du inden 60 dage finder ud af, at det ikke lige var de helt rigtige sko for dig, jamen så hjælper vi glædeligt med at ombytte dem til et andet par. Helt kvitterfrit naturligvis. Og du kan også få penge tilbage, hvis du hellere vil det. Så køb din Saucony løbesko hos løbeshop.dk og bliv godt løbende med garanti.